skulle vi til at blive kærester? Nej. Ja. For min kendereksamling. Din kendereksamling? Alle rigtige mænd har en kendereksamling. Mm. Hvad er det for noget natterbøj? Det er gamle. Nattevagt på retsmedicinsk. Var der ikke noget med en psykopat og en nattevagt herinde for mange år siden? Skalperede sine ofre. Knæppede dem bagefter. Fuck, sygt, crazy, pervert shit. Var det ikke en ven, der stod kommissæren igen? Jeg som skød ham. Hvor tror du, hver mig er død? Jeg vil møde ham. Han der forsøgte at slå mine forældre ihjel, han sidder på Sankt Hans. Kære far. Herre, hør mig. Fuck dig! Ligesom sin far. Det er jo genialt. Så mangler vi bare en morder. Hvem er du? Før mig. Og så stiller han mig det spørgsmål. En hver buddhist vil elske at få. Hvad? Har du nogensinde prøvet at blive slået ihjel? Hun er blevet skalperet. Er det ikke Før mig signatur? Hvor er du derfra? Er han slået på ud? En copycat. Er du crazy? Ligesom din far. Ha ha ha!